Alex, velkommen tilbage til Mimers Clan Fullcraft 3 serveren. Jeg har været væk et par dage her. Jeg har streamet herindfra, men jeg har ikke haft energi til at lave nogle videoer også. Sådan er det nogle gange. Det skifter lidt. Hvor var en æderkop dernede lige før? Jeg ville have vist jer noget. Lad os se, om vi kan finde en mob et eller andet sted her. Jeg har lavet nogle forskellige ting. Jeg har selvfølgelig også streamet herindfra. Så jeg vil bare lige vise nogle af de ændringer, der er sket. Og så skal vi besøge en ny dimension i dag. Okay, jeg har lavet en ny bue. Hov, tak for dit bone meal. Væk med det. Det samler nok op igen lige om lidt. Den her bue her, det er sådan en dark bow. Jeg har fundet en masse af dem i NCD's. Og når du bruger den, så zoomer du rigtig langt ind. Og så kan vi for eksempel ramme ham derop. Og stort set alting er one hit kill. Der er en lama helt derop. Han døde ikke i et kill. Måske, det ved jeg ikke. Det er hvad han falder død om. Jeg har wither effekt på. Så faldt han død om af wither effekten. Så den har power 5 og infinity, så har den wither arrow og insight. Der er en insight enchant der. Den gør sådan, at du får mere XP for ting, du slår ihjel. Jeg har ikke brug for det, men jeg tænkte, det ville være sjovt at prøve at tage den på. For lige at se, hvilken forskel den gjorde. Så jeg har opgraderet min jetpack her. I kan huske, sidste gang jeg havde den her, og så har jeg så lavet det her rundt om. Det tog rigtig lang tid. Jeg gjorde det på en livestream. Det tog en halv time, tre kvarter, og bare crafte for at få den her jetpack her, og den er rigtig god. Den giver mig, jeg flyver meget hurtigere op og ned, når jeg skal fremad, altså frem i verden sådan her, så er den også meget hurtigere. Nu får vi lige en lagspark, så er det lidt svært at se. Men noget af det allerbedste, det er, hvis jeg slår hover mode til, så prøv, hvis jeg kigger her på en blok, på en pixel, så prøv at lægge mærke til, at jeg overhovedet ikke falder, ikke engang langsomt. Og det betyder, at det er ligesom create a flight, og det er rigtig fedt, hvis du skal bygge noget, at du bare kan hænge i luften på den her måde. Og fordi vi har vores Flux Network, så er den altid ladet op her oppe i toppen. I kan se, der er altid jetpack fuel og altid 100%. Så det er rigtig fedt. Boop, og så faldt vi ned. Så jeg har fundet den her Illuminati pet her. Jeg ved ikke, hvad den gør. Jeg stod og kiggede i mit inventory, ind i mit ME-system derinde, som er Refined Storage, for at kigge på de forskellige pets, jeg har, hvis vi går herind og skriver pet. Så vil jeg have rigtig mange forskellige. Hvad er det der? Dubstep. Nå, den er også. Den er meget skæg. Jeg kan prøve at se den her, hvis den vil. Det vil den ikke. Hvad vil han her spise? En noteblok. Okay. Lad os se, om vi kan craft ham en noteblok. Fordi så spiller han. Han spiller sådan en dubstep musik. Det er meget underligt. Sådan. Okay, jeg kan ikke lide dubstep, men det er meget skægt, at han kan det, så det var bare lige det, jeg ville vise jer. Men den her Illuminati-pet her, der står Spawn Random Item, og jeg ved ikke, hvad det gør. Jeg går ud for, at den giver mig et random item, så lad os prøve at højreklik. What? Floral Red Powder Confirmed. Åh, så skal jeg vente 5 minutter. Og så er der noget, der hedder True Invisibility. Hvis jeg shift højreklikker, lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Og det er stadigvæk på cooldown. Okay, hov, for mange knapper. Så det skal vi prøve på et tidspunkt, at han skulle have de der, så jeg skulle bare lige se, om han spiste den. Men der er åbenbart cooldown på ham, ligegyldigt hvad du beder ham om at gøre. Okay, py med det. Lad os putte det der ind i. Så er der den her mega loot cases, mega loot mod, der er herinde i. Og der kan du få nogle forskellige random ting. Jeg leder stadigvæk efter en god hakke. Og den bedste af den her Epic Mega Loot Case, den er rigtig svær at finde. Jeg har fundet nogle stykker af dem. Og jeg så i en video af en af Iskall, der har lavet den her mod. Det er ham, der har lavet den her mod her. Det er ham, der har samlet den her modpack sammen med noget hjælp fra nogle andre. Han fik en hjelm i hans seneste video, som giver ham noget, der hedder Lock. Og det påvirker loot tables for nogle forskellige ting rundt omkring i verden. Og jeg tænkte, det vil jeg også prøve at se, om jeg kan finde. Så jeg tog en af mine, jeg har nogle af de her Epic Loot Cases her. Mega, så jeg har to nu. Man skal bruge dem til at opgradere også, hvis man får et godt item, så jeg vil ikke åbne en lige nu. Men jeg tænkte, jeg vil se, om jeg kunne få sådan en. Så det gjorde jeg på stream i går på min fødselsdag. Og så håbede jeg på at få det der item med det der lock på. Og det første, jeg åbnede, det var en hjelm. Så for det første skulle jeg finde den der Mega Loot Case der. Det er rigtig svært. Så skal du få den her hjelm her. Det er også rigtig svært, for du kan få alle mulige andre ting. Men jeg fik en hjelm.
Og så skal du være heldig, at på den hjelm, der får du den grønne linje, der står der her. Der står Provide Lock. Og 89 er noget af det højeste, du kan få. Nedenunder den lille linje øverst, så står Knight Set. If wearing 3 pieces, så får man Provides Resistance 1. Men de linjer, der er nedenunder med et minus foran med lysegrøn tekst, det er de her upgrades. Og hvis I kigger lidt længere ned, så står der, at der er 5 mulige upgrades til den her. Så vi kan faktisk upgrade den yderligere, og så få endnu en grøn linje. Så der er mulighed for at få 7 grønne linjer i alt på den her, så den gør alle mulige seje ting. Men det er ikke en særlig god hat. Men det, den har, det er det her Provide Lock. Og hvis I prøver, jeg skal prøve at vise jer noget hernede. Så prøver at løbe ned i min kælder. Hej kat, har du hostet? Hold da op, du hoster. Du hoster hårboller op, det er helt vildt. Det er den eneste ting, der er tilbage i den der base der. Men det er okay. Hernede i min kælder, der har jeg sat det her op, sådan, så vi kan slå Withers ihjel, uden at tage skade. Og jeg så i Iskalds video, at han slog en Wither ihjel, og så fik han, jeg tror han fik 48 Wither Stars eller sådan noget, at fra én Wither. Det var helt vildt. Så tænkte jeg, det vil jeg da lige prøve med den her hat her. Så hvis vi lige spawner en Wither, så løber vi lige lidt væk, mens han tager sig sammen. Og så tager vi den her lock hat på. Boop. Og det var meget heldigt, at jeg fik den. Så det er rigtig fedt. Så kan vi prøve at bruge min bue her. Så prøv at lægge mærke til, hvor meget skade min bue den gør, når jeg rammer ham. Den gør helt vildt meget skade. Den zoomer ind på den her måde, det kan jeg ikke lide. Fordi det gør det svært, når du flyver og sådan noget. At når du rammer ting, så zoomer den sådan der ind, så kan det være svært at se præcis, hvorhen du sigter. Se her. Jeg ved ikke, om vi nåede at samle tingene op. Det tror jeg, vi gjorde. Er I klar? Tada! Det er helt vildt. 90 Nether Stars. Tror jeg, det er. Er det ikke der omkring? Ja, 60 plus 30, det er 90. 90 Nether Stars og 90 af de her Rips of the Wither, og det er dem, jeg har brugt til at lave de her boots her. Så det er helt vildt, det får jeg fra et kill, fordi jeg har den her hat på. Jeg har prøvet alle mulige andre ting, slå monster ihjel, jeg har været i The End på livestreamen, for at se, om jeg kan få den til at finde andre ting, hvor den har indflydelse på det her loot table, men jeg kan ikke få den til at virke med nogle af de andre ting, så det er lidt weird. Men i hvert fald er den god til at få Wither Stars med, det er rigtig fedt. Så jeg er rigtig glad for, at jeg fik den. Jeg vil bare lige vise jer, at den er faktisk ret cool. Er den der blevet færdig med cooldown? Nej, det er den ikke. Okay. Så jeg kommer tilbage lige om lidt. I kan måske huske sidste gang, der lavede vi den her kæmpe store diamantkiste her. Den har jeg samlet op. Og så har jeg flyttet den her ind i min base. Og så bruger jeg det her lille ME-system, vi prøvede at sætte op sidste gang. Hernede i min kælder, der har jeg sat det op. Sådan, så de items, som den her Void Ore Miner her, den finder... den der. Den finder nogle items. De bliver så puttet ned og ind i her. Så her dukker alle de items op. Og I kan prøve at se. Den står simpelthen og finder rigtig meget. Det her, det er de her forskellige tier 1, 2 og 3 crystals. Og hvad har vi ellers her? Vi har nogle diamond ore og noget emerald ore. Alle mulige ting. Og så selvfølgelig alle de andre ores. Jern, guld, glowstone, redstone. Alle de der ting. Det står bare og ryger herinde i. Og når jeg er i min base, så kører den her konstant. Og den bruger kun 10 RF per tick, så den har et lille batteri her nedenunder. Og så bruger den ellers den her til at opbevare tingene i. Hvis I prøver at se, hvis jeg kører nedad her, så er noget kommet 2 pixels ned. Så alle de ting, den har skaffet i løbet af nogle dage, det er 2 pixels i den her kiste her. Og der er masser af plads. Så den kan stå her og køre i overvis, og den her, den vil stadigvæk bare, der vil være masser af plads. Så det er en rigtig god mulighed. Hvis I skal lave de der ting, hvis I skal lave et refined storage, og I ikke har lyst til at lave de her harddisks her. Så er der noget, jeg har fundet ud af, man kan lave herinde, så hvis vi lige prøver at tage noget cobblestone, og så gør sådan her, så er det ikke nok, vi skal bruge noget mere, sådan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tror jeg nok, vi skal bruge, eller er det kun 8, det ved jeg ikke, det er kun 8, se her. Der er en portal til Deep Dark. Det vidste jeg ikke, der var i den her modpack her. Lad os lige pakke den der ud. Der er ingen grund til, at den står og fylder en ekstra plads inde i mit inventory. Så den tænker jeg, vi skal prøve at besøge i dag. Jeg ved ikke, om den er lavet om her i version 1.12 af den her modpack. Men jeg tænker, vi skal prøve at besøge den. Vi putter den bare lige i gulvet her. Hvad sker så? Ja, når vi står på den, så begynder den at dreje rundt. Det er ligesom det plejer at gøre. Lad os lige prøve at se, om den her... Hvis jeg shift højreklikker...
16 sekunder. Okay, så må vi prøve igen senere. Sådan. Så jeg tænker, var der andet? Jeg tror ikke, der var andet, vi skulle kigge på. Har jeg fået nogle nye tools? Det tror jeg ikke. Nej. Jeg har lavet de der spawner changes, hvor du kan lave en spawner om. Det kan vi prøve at kigge på i en anden video, hvis I gerne vil vide, hvordan man gør det. Men lad os prøve at tage til Deep Dark. Nu har jeg min hat, så jeg kan tænde lyset. Så når vi kommer den, så burde der være lys. Lad os prøve at se, hvordan Deep Dark ser ud i den her modpack. Okay. Det ser ud, som det plejer foreløbig. Lad os lige opdatere lyset herinde. Sådan. Okay. Så kan vi tage vores... Boop. Jeg har lavet en af de her. Den der Kappa Pick. Så vi kan prøve at komme ned af måske. Så hvis vi lige prøver at gå lidt af, henad her. Så man har jo også den der hammer. Jo, vi har den der hammer. Så lad os lige prøve at bruge den. Og så se, om vi kan komme et stykke henad her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeg ved ikke, hvorfor det er vigtigt. Det er det heller ikke. Jeg slår lige mit night vision til. Så kan vi lige slå det herfra. Jeg vil bare ikke bruge vanminer i nærheden af det her rum her. Fordi så tror jeg, det kan godt blive noget værre rod. Så lad os prøve at gå nedad her. Og så se, om vi kan komme ned til overfladen af verden hernede. Og jeg har min den her Dev Null på mig, så jeg ikke samler alt det her cobblestone op. Okay. Lad os prøve igen. Det var bare sådan en søjle. Okay. Lad os lige prøve at rydde lidt op her i nærheden. Mhm. Det er du ude, ikke? Kom så. Væk med dig. Og dig. Husch. Okay. Hvor er det, vi kom ind hen? Var det... Var det herover? Nej. Vi kom derned. Her et eller andet sted. Var det her? Ja, det finder jeg ud af senere. Lad os prøve at komme længere nedad. På den her måde. Så vi spiser noget mad. Og igen. Og vente lidt mere. Og nu tager jeg skade, fordi jeg står i mørke. Det kan jeg nok huske herinde i Deep Dark. Der skal du stå i lys. Du skal være i nærheden af fakler, ellers så tager du simpelthen skade. Så det opdagede jeg først lige nu. Lad os tage det her væk, så står vi i mørke igen. Ja, jeg skal nok. Hey. Ligesom Yvonne fra Olsenbanden. Og Kjell han siger, jeg skal nok Yvonne. Eller til Egon Olsen og de andre, når han skal gøre et eller andet, han ikke har lyst til. Så brokker de sig. Så siger han, ja, jeg skal nok. Sådan. Og her, der er langt ned, så det er som, vi er også højt op, vi er helt oppe ved Y135 her. Vi burde snart kunne komme igennem ned til toppen af verden hernede. Der var det, okay. Så lad os tage noget af det her væk. Og så kan jeg gøre sådan, så vi kan komme op igen senere. Men lad os prøve at komme herned, så hvis jeg nu slukker for mit night vision, så er der voldsomt mørkt. Lad os lige prøve at tænde det igen. Og så komme herned. Hvad er det, der er hernede? Nå, der er nok nogle crystals på de der ting, jeg har minet ud der. Lad os lige lave en waypoint her, så vi kan finde tilbage igen. Her kan vi så også teste vores bue. Ham der. Dø. Så de dør bare, når du rammer dem. Det er helt vildt fedt, at det er one hit kill, ligegyldigt hvad det er for en monster. Ja, på nær ham derovre. Nå, han bliver taget af de der, det der wither-halløjse, der er på min bue. Sådan. Okay. Lad os prøve at vælge en retning, fordi i de gamle, den gamle udgave af det her, der var sådan nogle verdener, du kunne finde. Eller ikke verdener, sådan nogle ligesom castles, du kunne finde. Hvis jeg nu tager... Hvordan gør vi det her? Jeg tror lige, jeg smutter hjem, fordi jeg skal lige prøve hjem at hente noget, og så kan vi prøve at komme herned igen. Så jeg er tilbage om 2 sekunder. Okay, så er jeg kommet tilbage her, og I kan se, der er nogle ting, der lyser. Det ser faktisk ret cool ud. Det er alle de der krystaller fra Thormcraft, der lyser rundt omkring. De er alle mulige steder. Det ser ret cool ud. De plejer ikke at være hernede, så det plejer bare at være bælmørkt. Så. Men det, jeg lige ville prøve, det var, at jeg blev pranket her, og som jeg tog pranken ned, før jeg opdagede, at det var en prank. Men det var rent faktisk Psycho, han var over i min base, og sætte den her terrain lighter, som skal have kul og, hvad hedder det, fakler. Og så skal vi lige give den et redstone signal. Boop. Og det den så gør, det er, at den begynder at lyse et område op omkring den selv. Så den der, den står og lyser op her rundt om. Så hvis vi prøver at flyve lidt op, så kan I se, hvordan den begynder at sætte fakler i et område rundt om, hvor du sætter den der maskine.
Og den satte fakler alle mulige steder i min base, hvilket var døde irriterende, fordi jeg har ikke brug for fakler i min base. Jeg har sørget for, at der er lyst nok. Men det vidste han jo ikke, og jeg tror også bare, at han ville gerne drille mig lidt. Så det var fint nok, jeg blev ikke sur eller noget. Vi skal heller ikke blive sur, når vi pranker hinanden. Det er bare skæg og ballade. Jeg har også været over at pranke Jason Ronald, hvor jeg også set en masse sand i hans base. Og jeg kan se, at det har ødelagt noget af hans vand rundt omkring i hans base. Og det skal jeg selvfølgelig nok hjælpe ham med at fikse, hvis han gerne vil have min hjælp. Det ved jeg ikke. Så må han sige til. Jeg vil gerne hjælpe ham med at fikse det igen. Så en anden ting, vi kan gøre, det er... hvad nu? Kom du tilbage? Vil du slås? Jamen, du har ikke chance, ven. Sådan. Okay, hvis vi lige tager herop, og så er vi... jeg kan ikke sende tingene tilbage, fordi vi er ikke i den samme dimension. Men hvis vi prøver at vælge en retning at flyve i... Jeg vil lige af med nogle af de her ting her, jeg ikke skal bruge det der. Sådan, så lad os gemme det der. Vi kan også prøve at se ham her. Det kan være, at hvis vi bliver truly invisible nu. Nu burde der være gået tid nok. Sådan, og så shift højreklik. Boop. Så er jeg helt usynlig. Okay, han kan stadigvæk se mig. Så helt usynlig er jeg ikke. Men jeg er ikke, jeg ved ikke, om andre kan se mig på kortet. Altså, på det her kort her, der kan man se hinanden. Prøv at se, hvordan den har lyst op i en perfekt firkant her rundt om, hvor den der maskine der, den står, den her. Det er egentlig meget cool, det kan jeg godt lide. En anden ting, jeg lige vil prøve, det var, hvis vi tager ham her, gutten her, vores creep cube, og hvis vi sætter ham, vi skal lige tage nogle af dem her ud, og hvis vi sætter ham ned, boop. Og så ser vi, follow me and light up the area. Så skal han, hallo, her. Så skal han lige have nogle fakler. Og så lad os prøve bare at gå. Og så se, om han følger efter os. Hvilken vej går vi? Vi går nordpå nu. Okay? Hallo, makker. Jeg ved ikke, om han gør noget. Nu må vi se. Der skete et eller andet. Hvad skete der nu? Kommer jeg til at kigge på en mere? Det var da utroligt. Og de teleporterer rundt, fordi jeg har weather effect på mit sværd, og det tigger. Sådan ligesom den damage, du får, den tigger den. Nu går han altså. Hvorfor er de alle sammen sure på mig? Jeg kom til at kigge. Men han er ikke særlig god at have meatgrip til at gå og sætte fakler, kan jeg se det? Han gør ikke et særlig godt job. Han er frygtelig langsom, for det første. Han kan ikke rigtig følge med os. Og han sætter ikke ret mange fakler, så... Jeg går ud fra, at hvis du går rundt i en cave, så er han måske okay, men jeg har aldrig syntes, at han var særlig hjælpsom til lige nøjagtigt det her formål. Men jeg tænkte, nu kan vi lige give ham en chance og se, om han kunne gøre det lidt bedre. Jeg tænder lige min night vision igen, og så gør vi sådan her. Du, jeg er useless her. Du kan få nogle af alle de her ting her. Værsgo. Dem der. Dem der. Ja, hvorfor ikke? Så kan vi også godt pakke ham der væk, ham skal vi ikke bruge lige nu. Og så lad os bare prøve at flyve i en retning her. Vi er stadigvæk på vej nordpå. Og så se, om vi kan finde nogle af de her castles, der er herinde. De her, der er sådan nogle structures, der bliver genereret herinde. Det gjorde der i hvert fald i en tidligere version. Jeg ved ikke, om der gør i den her version af Deep Dark. Og det var det, jeg gerne ville teste. Hvis I ikke ved, hvad Deep Dark-dimensionen den er til for, den er typisk muligt i sådan nogle skyblock, hvad hedder det, modpacks, hvor du har svært ved at skaffe ressourcer, og det du så kan gøre, det er, at du kan grave ned, hvis vi prøver at gå ned her, sådan, slå den her fra, og så vi veinminer det her. Så hernede, der er, når du kommer længere ned, altså når du kommer ned under, der du starter helt oppe i toppen af verden, når du så kommer herned, så har du adgang til ressourcer, som du ikke har adgang til i en skyblock, og det vil sige, at det gør dig nemmere for dig. Så kan du for eksempel sætte en eller anden form for quarry op eller andet, og så kom herned og skaff alle de her ressourcer, du normalt ikke kan skaffe, fordi at de ikke er i en skyblock-verden. Så det er ikke derfor, vi skal bruge Deep Dark. Vi har ikke problemer med at skaffe ressourcerne. Vi har maskiner, der står og gør det hele tiden. Men jeg vil gerne prøve at se, om jeg kunne finde en af de der bygninger. Fordi der er nemlig en masse chests, der er en masse spawners, og det kunne være sjovt at se, hvad der var i de chests. Så jeg tror lige, jeg vil flytte lidt rundt og se, om jeg kan finde noget. Jeg burde have fundet noget på nuværende tidspunkt, faktisk. Altså, vi er allerede kommet et godt stykke væk fra det område dernede. Nu er det mørkt. Og han er sikkert lånt tør for fakler. Så, okay, jeg kommer tilbage lige om lidt. Okay.
Jeg har flyttet rundt herinde nu i over en halv time. Jeg er lidt efter noget, der hedder Temples. Hvad er det? Det er da en blitz. Er det? Eller er det en blitz? Det er en blitz. Okay. Jeg vidste ikke, de spawnede herinde. Jeg mangler ham ikke, men det var bare lige... Jeg skal lige finde noget lys. Sådan. Jeg har flyttet rundt herinde i over en halv time. I kan se mine koordinater herover. Jeg er 5.000 væk på den ene akses, og 12.000 væk på den anden akses. Så jeg har virkelig, virkelig brugt lang tid på at flyve rundt herinde og lede efter det, de kalder... Jeg slog op på nettet, fordi jeg kunne ikke finde noget. Så jeg slog op på nettet, om de havde lavet om på, at de her temples, som de kalder dem, de var herinde. Og jeg har ikke kunne finde noget som helst. Men nu har jeg fundet det her. Det er da Dazzle Temple. Det er ikke det, jeg leder efter. Men vi kan da godt lige prøve at kigge, om det er bare et helt standard Dazzle Temple, eller hvad det er for noget. Det ligner et helt almindeligt standard tempel, faktisk. Lad os lige slå den der fra, og tage den der væk. Og lad os så se, hvad vi får. Det ser ud til, at det er standard ting. De der vil vi gerne have, det der. Det ligner helt standard ting, det her. Dem her, de kan godt være svære at skaffe, så det tager vi. Vi kan lige lægge noget af det her væk, vi ikke skal bruge. Væk med det der blue terracotta. Okay. Og iPads, det er lige glad med. Der er godt nok mange af de her... de her capacitors herinde. Og dem kan du kun finde i verden. Du kan ikke craft dem. Ikke den her slags capacitors. Og en ting til minimus. Hov, vi skal huske at lave lys. Er der så også... Der er også TNT hernede under. Så det er fuldstændig almindelig... Desert Temple. Men hvorfor er det herinde? Det forstår jeg ikke. Det er ikke den slags tempel, jeg leder efter. Det er meget mystisk, og jeg har ikke flere fakler. Jeg har brugt alle mine mange stakke fakler, jeg tog med. Hvor jeg flyver sådan her. Jeg slår lige den der til igen. Og så flyver jeg hen og sætter en fakkel, og så venter jeg lige et par sekunder, så vi får noget lys. Og så flyver jeg videre. Og jeg prøver at gøre det i mørke, fordi de der templer, jeg leder efter, de er spækket til med fakler. Altså, der er fakler over det hele på dem. Og jeg tror, det er for, at du kan genkende dem, du kan se dem, når du er herinde. At de sådan lyser op i det fjerne, når du kommer i nærheden af dem, så kan du ligesom se dem. Men I kan se, hvor hurtigt jeg kan bevæge mig rundt. Og jeg har bevæget mig rundt i over en halv time, og jeg har ikke fundet noget som helst. Det er meget mystisk. Jeg forstår ikke. Der stod på den wiki-page, jeg fandt om den her mod i version 1.12.2, som er den udgave af Minecraft, vi spiller i den her modpack, at templerne stadigvæk er her, men de er more rare. Så man skal forvente, at det tager længere tid at finde. Og det vil jeg nok sige. Før der tog det 5 minutter max at finde. Der var de sådan lidt over det hele. Men det her, det er da helt fjollet. At jeg ikke kan finde et overhovedet i al den her tid, jeg har fløjet rundt. Så jeg tror ikke, der er noget at gøre, end at blive her til at ikke have flere fakler. Og så måske teleportere hjem. Og så må vi se om vi kan finde på et eller andet. Fordi det her, det er da lidt fjollet. Okay, der er gået endnu... Det ved jeg ikke, 20 minutter. Jeg er fløjet den anden vej, før der fløj jeg op og til venstre på kortet. Og nu er jeg fløjet ned og til højre, altså den der vej fra centrum, og så hernede i den her retning, i stedet for op og til venstre. Jeg har sat en waystone herinde, så jeg kan teleportere direkte herind. En god ting ved Deep Dark, det er, at der er mørkt over det hele. Det vil sige, hvis du skal finde et specielt mob, på et tidspunkt skulle du finde en heks, og det tog mig et godt stykke tid. Det endte med, at Møjsen, han fandt en til mig og fortalte mig, hvor den var, så du kan komme over og fange den i et mob imprisonment tool. Men herinde, der spawner monsteren over det hele, og du er typisk den eneste, der er herinde. Så lige snart du stopper op et eller andet sted, så begynder der bare at være mobs alle steder. I kan se op på et kortet oppe i højre hjørne, hvordan de røde prikker, de begynder at dukke op, når jeg står stille. Det vil sige, at mobs, de dukker bare op i rå mængder hele vejen rundt om dig. Og til sydenlandet, så... er det også, hvis I kigger op i højre hjørne, så skifter den biome, vi er i, den skifter også hele tiden. Det var jungle, så er vi roofed forest nu, og extreme hills, og ocean er vi nu. Så de forskellige mobs, som er de forskellige biomes, dem må du også kunne finde herinde. Det var derfor, vi fandt den blitz før. Nu er vi på en beach, så kan vi sikkert finde en blitz. Men jeg har ikke fundet andet herinde overhovedet. Det er lidt irriterende, fordi jeg ville godt have vist en af de der andre templer, som der spawner herinde, men jeg har ikke fundet nogen af dem endnu, så jeg ved ikke, om de er her.
Det kan også være, at vi skal bruge en stream på at flyve rundt herinde sammen, og vi kan snakke sammen imens. Det er smadret hyggeligt at streame. Jeg kan godt lide, når I kommer og snakker, og vi kan sidde og hygge og høre noget god musik og sådan noget. Så. Men jeg tror ikke, jeg vil lede længere. Jeg har simpelthen været herinde i så lang tid. Så lad os prøve. Lad os lige se, om vi kan bruge den her. Nej, der er stadigvæk. De der fem minutter, det er ikke 5 minutter. Det er mere et kvarter. Jeg ved ikke, hvorfor den siger 5 minutter. Det er det helt sikkert ikke. Jeg brugte den en gang, så fik jeg den her Tectonic Girdle, som skal bruge Man of Steel og Rune of Earth and Fire. Jeg ved ikke, hvad den gør. Hvis I ved, hvad den her Tectonic Girdle den gør, så giv mig gerne en besked om det. Jeg tror lige, jeg hopper hjem til min base. Okay, sådan, slå den der fra. Huha. Okay. Så jeg tror, jeg er herinde forresten. Har jeg lavet den her Empowerer, som man skal bruge til at lave nogle forskellige ting. Der skal du lave 4 af de her Display Stands fra Actual Editions, og så skal du lave den her Empowerer midten. Og jeg har så bare lavet strøm hernede, når der kommer over fra mit det andet rum, der er lige herom. Det her, hvor jeg har alle mine maskiner. Så jeg bare trukket det kabel ned i gulvet, der går herom. Og så skal de her 4 Display Stands, de skal så have... De skal have strøm, og den i midten skal ikke have strøm, fordi den får strøm fra dem her. Og det vi kan prøve at lave et eller andet. Hvis vi for eksempel tager diamonds. Hvis vi tager en diamond block her, kan vi prøve at lave den her, sådan en her recipe. Der skal vi bruge clay og light blue dye på den her. Okay, så hvis vi prøver at smide den ind igen, så siger vi clay. Der skal vi bruge nogle af de her forskellige ting. Sådan, vi kan godt lige smide de der ind. Og de der to. Den der. I husk at fortælle mig, hvad det der gør. Hvis I ved det, så vil jeg gerne vide det. Sådan. Så det man så gør, det er, at du putter det item, du gerne vil lave om. Det stiller du på den i midten. Du højreklikker, så jeg tror faktisk, det var forkert. Nej, jeg skal først lave den om. Okay, sorry. Du skal først lave den om, så vi smider den lige her. Og så aktiverer vi den der, så biu, så bliver den lavet om til... En diamond crystal block, og den skal vi så empower med strøm. Så kan vi højreklikke her. Aha, se, så hænger den der i luften. Så skal vi putte clay på 2 af dem, og vi skulle putte en clay block på den ene af dem, og så skulle vi putte light blue dye. Og nu begynder den så tager den strøm herfra. I kan se den 79.900 nede i bunden. Den står simpelthen af sur strøm fra mit strømbatteri derovre. Og så putter den det ind i den her empowerer, som putter strømmen op i den her. Den har en fed lille animation, jeg kan meget godt lide det. Og så når der er gået 10-15 sekunder eller sådan noget, så er den blevet fyldt med strøm, og så er den her blok blevet empowered. Sådan. Og så kan du højreklikke på den her display stand for at samle den op. Og i det her tilfælde kan vi så bruge den til at lave den her spawner changer. Det var derfor, jeg lavede det her setup. Og du kan bruge den til alle mulige andre ting. Experience, solidifier og ja... Og du kan også skille den med, så vi får de her for eksempel. Jeg kan skille den med sådan her. Boop. Og så kan du bruge dem til nogle andre ting. Og der er mange situationer, hvor du skal bruge empowered udgave af de her blokke fra Actual Editions. Så den har jeg bare lige lavet der. Men jeg tror simpelthen, at jeg vil stoppe for i dag. Det var Deep Dark, vi har fået ordnet væk med den. Sådan, og så må vi kigge på nogle af de andre ting en anden gang. Jeg har sat nogle fish traps op herover. Hvor var det, jeg satte dem op? Jamen herover. Jeg har faktisk skrevet det på kortet, fordi jeg kan aldrig finde rundt her. Og jeg ved ikke, om de har fundet noget. Lad os prøve at se. Whoop. Fordi jeg skal bruge... Nej, sådan har jeg ikke fanget noget. Og det er fordi, de her chunks her, de er ikke loaded. Den her har fanget noget. Den har ikke fundet... Det er bare forskellige fisk, den har fanget. Også den her. Det jeg skal bruge, det er, at jeg vil lave den der hedder en angel ring, som I måske kender. Vi tager lige hjem sådan der, slår den der fra. Den her angel ring. Vi har sådan set næsten ved at være der. Den der block of nether stars, den kan vi tydeligvis lave nu, fordi vi har alle de nether stars, vi skal have. Så skal vi have noget glas, noget guld. Golden lasso kan vi lave. Drop of evil har vi masser af. Cursed lasso kan vi lave. Decorative ghast statue, det får du ved at slå ghasts ihjel. Men den her Decorative Pufferfish Statue, den har jeg ingen anelse om, hvordan jeg skal skaffe. Og jeg havde lidt håbet på, at jeg kunne fiske den med de der fish traps, men jeg tror ikke i det tilfælde. Jeg har ikke engang fanget en pufferfish endnu. Så jeg tror, at jeg skal fiske den, altså ligesom en fiskestang. Og jeg mener faktisk, at jeg har lavet en fiskestang. Ja, jeg lavede den her på en stream, og jeg forsøgte at fiske. Men det er simpelthen så kedeligt.
og fisk i Minecraft i alle spil stort set, så jeg ved ikke, hvordan vi skal skaffe den. Hvis I ved det, så må I gerne sige til. Så, men jeg vil stoppe på nu. Tak fordi du så med. Jeg håber, du kunne lide afsnittet. Hvis du kunne, så ved du, hvad du kan gøre. Og så ses vi alle sammen næste gang. Pas på dig selv og din guldfisk, og så ses vi. Hej hej.